Allerede der har han krise til det, han savler. Spørgsmålet han er ikke ved at kaste op allerede. Så han er allerede begyndt at bøve, så det er klart træthedstegn her. Men han arbejder stille og roligt videre, det er han opnået halvvejs omkring øvelsen nu. Se det, han skifter hånd der, det er frækt, det er frækt. Ja, sådan det, han går i venstre der, han får syg målmanden der. Så vil han sparke med højre eller venstre benet, målmanden kan ikke rigtig finde ud af det der. Nu savler han igen, det ser ikke godt ud der. Han har fået at vide nu, at der er gået 30 sekunder. Sådan der, han stille og roligt nyder han den. Se glæde, nej, det er ikke glæde. Det er træthedstegn allerede ved første bajer der. Ja, se, jeg har ret puha allerede, det er ikke godt der. Jeg kan se, ja, ej, lad os lige kigge på ham der. Ja, han har brugt et minut på at drikke en øl, og han har været i krise. Et minut! Han er ved at være færdig med sin øl lige om lidt her. Der er gået et minut nemlig, så han er ved at være... Og målmanden er i gang med at prøve at psyke ham. Spørgsmålet er, han vil skifte hånd her til sidst for at psyke målmanden lidt der, eller han kører den hjem på stille og roligt. 31. 31, der er kun 30 sekunder tilbage igen. Han har ikke meget tilbage der. Der er virkelig et tegn der. Så 41. Så er 20 sekunder tilbage. Han har krise på den første. Det ser ikke godt ud der. Han kigger på dommeren. Hvad siger dommeren? Dommeren siger fint nok. Der er 10 sekunder tilbage der. Spørgsmålet, han vil presse sig selv til at sparke startet. Nej, hvor er det skåret sparket. Og så starter vi den. Yes, still going strong der. Et trylleben dernede, han har fundet noget nede i sine bukser. Yes, han har fat i den. Yes, sådan der. Åbn lige en ekstra i, så der er klar på den, jeg skal rundt og... Nej, han er begyndt at spytte der, han er kun på 1. Det er over 1 der. 30 sekunder. Spørgsmålet er overhovedet, han vil klare det, eller han vil allerede efter anden bajer vil begynde at give op og gå ud og kaste op. Ja, nej. Ja, se det, han gør tegn. Han gør tegn. Han er presset der. halvvejs. Hvor i billedet af de to kommentanter. Vi har Jens stående her med Bayern. Og vi har hans meget... Prøv bare at se der, hvor godt han går ind ad. Se bare der, han er så frisk og vågen der. Der er ikke noget, der baserer ham i dag. Se bare der smed han så også. Tilbage til Jens. Jens han er kun noget halvvejs, så der er gået over et minut der. Skal du have noget at drikke, Martin? Så går han til den. Nej, bare 31. Der er 30 sekunder tilbage der. Det er med hårdt. 41. Men bare rolig, han mangler ikke så meget af sin bajer, det han kan stadig nåle. Fuck ja. Fuck også, ja, sådan der, det er rigtigt. Tro på det. Tor. Nej, du gør ikke. Du har lige... Hvis du... 2. Vi har en slået mand her. Jeg vil desværre sige, at optagelserne til denne prøver er sluttet, fordi at, det lykkes igen ham ikke at klare det.